Og dag du og velkommen til en lille video fra mig af endnu en gang. Monster Boy, det er mig. Ja. Jeg skal lære at kigge ind i kameraet, som jeg skal blive væsentligt bedre til. Jeg sidder ved min nye computer. Det er nemlig den fedeste. Og ja, jeg vil lige sige kort op og sige nogle små, så jeg får en ny stol. Og ja. Undskyld, der ikke lige er kommet to videoer ud i den her uge her. Der kommer lige den her ene. Men det er også fordi, at altså, jeg har jo ikke uploadet den der, de der to videoer, der jeg skal upload. Ja, skal og skal. Frivilligt. Det må jeg ikke få uploadet, fordi at jeg har set og spillet på min nye computer. Og så havde mig og Nebolaj, vi havde lige optaget lidt Titanfall. Og så havde vi havde optaget en banespil. Og så bagefter det, så finder vi så ud af, at alt for høj kvalitet, det fylder 92 GB. Og det vil tage 5.000 timer om at uploade. Det har jeg ikke lyst til at vente. Så ja, det er så bare lige det. Og så der kommer to videoer i næste uge, fordi nu har jeg fået på det et andet program til at virke. Og det skulle meget gerne hjælpe på det. Så. Men jeg vil også bare lige sige, at jeg har også fået nyt tastatur igen. Jeg har fået nyt webcam. Jeg bruger sådan en her til at spille med. Det er også dejligt. Og jeg har min... Skal lige se her. Jeg har den her. Det er min Xbox connector, så den kan jeg spille med. Så det er praktisk. Og nu vil jeg lige vise jer min nye tastatur med nye webcam. Så lige hen, virkelig ordentligt. Her har vi det. En rigtig godt gamer tastatur G. Logitech G510S. Så ser Nebolaj deroppe her. Og så har vi mit webcam heroppe. Så ja. Det var sådan cirka det. Og ja, så tror jeg ikke, der er ret meget andet at sige end lyset må være med i ej. Mange tak fordi I så med, og husk at like, subscribe og del og skrive en kommentar, det ville være rigtig fedt. Og så, ja, så tror jeg ikke, det er ret meget andet at sige, tak fordi I så med, og moin moin du.